Hvad så, drenge og piger? I dag spiller vi Fortnite, og jeg vil prøve at lade som om jeg er noob. Så det prøver vi lige her. Så jeg tager lige bum. My skin. Så tager vi lige no backpack. Bam. Så nu er vi sådan rimelig noob. Så skal jeg lige have den der. Bang. Den har jeg på. Og så ja. Jeg er lige lidt syg. Så. Men så tænker jeg, at vi går i gang. Nu kommer min monkey hund. What the hell? I må gerne lige abonnere. Jeg kan se, at vi er nået på 15. Vi mangler lige 5 mere. Det kunne jeg godt lige bruge, så lige sige til jeres venner eller sådan noget, at I lige skal gå ind og subscribe, ikke? Og like. Eller I skal også like nu. Ja. Og hvis I får snart at se, at jeg laver noget med Brawl Stars. Sådan. Boop. Hvornår går vi i gang? Shoot. Okay. Vi kan lige gå ind og øve os her. Lad som om vi er noobs. Lige lidt bedre. Okay. Og husk at skrive i kommentarfeltet, hvor jeg skal lande hen. Det vil være rimelig sjovt. Sorry, hvis jeg kommer til at hoste lidt meget i videoen. Det er lidt svært at lade være. Okay. Jeg tænker, vi lander. Fugle. Au. Fik en fugle i face. Oh my gosh. What did you say? I say. Jeg fik en mus i face. Eller en fugl, mener. Nå, kan man ikke komme højere op? Hvis der ikke... Nej! Mindst der fik jeg en shotgun. Hvad er det? Nej. Sådan. Bum. Ja, okay. Nu går vi lige hen og... Jeg skal lige se. Kan man skyde fuglene ned? Det kan være rigtigt, at jeg ikke ramte nogen der. Bam babadam bam. Bam babadam bam. Epic guns. Bam babadam bam. Bam babadam bam. I love these guns. That and that. And boom.
Sådan. Ja. Se. Shit. Bam. Ikke en skid, jeg døde der. Han snød mig. Det var ikke fair. Det gælder ikke. Nå. Han har mig. Nej. Jeg havde jo crown win. Dammit. Skal jeg hoste igen? Bang, bang. Nej. Han ødelagde det. Der figur. Det var ikke så gjort. Bam, babadam, bam. Bam, babadaboo. Du, du, du. Haha, I kan ikke slå min dans. Jeg har verdens sygeste dans. Bam, badabadabam, bam. Crown win. She won. Yeah. Gosh. nej, jeg spiller med en, der har mig das. Du skal ikke danse. Du skal ikke danse. Det er frækt, det der. Ha. Bum, bum, bum. Vi lander lige der. Det er fordi toget det er lige sådan der. Okay, 3, 2, and 1 and go. Vi skal bare hen til toget. Det er egentlig lidt underligt, at toget stadig er stadig er her. Okay, der er en, der Speedy Gonzales var. Spillet smart. Bam, ba, ba, dam, bam. Perfect landing. Please sig han ikke tager toget, ham der. Gør han fandme. Eller hvad? Shotgun. Medkit. Nå. Bam, bam, bam. Labaui. Mit dat bro. Nu. Det skal nu. Bang. En shoot and gun. Dejligt. Vigtigt. Jeg er sur på dig. Fordi du er sur på mig. What the hell? Why did I jump so high? Jeg skal have noget. Er det ikke her?
here. No, not there, not there. Not there. Not there. Der. Skuld. Skuld. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bang. Down, baby, down, down. Wait, what? No. Det deroppe er ikke en person, vel? Nå, det er det ikke. Okay, vi er i gang. Vi er i gang, og I skal, som sagt, tror jeg har sagt, I skal lige huske at like og subscribing. Det vil være rigtig rart, fordi at det bliver jeg rigtig glad for, fordi at det er en lidt ny kanal. Jeg er altså ikke sådan lige startet, men jeg er heller ikke startet for lang tid siden. Ja, så det må I faktisk godt lige gøre. Tak, hvis I gjorde det. Okay, I gør det inden for 3 sekunder. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Så fik I liket og subscribet det. Kan I lige skrive ned i kommentarfeltet. Bang. Nothing. Den der kan jeg bedre lide. Ja. Bam, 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 bam. Ja. Sådan. They are a chest. They are a chest. Det er ham fra Brawl Stars. Jeg ved godt, jeg griner. Tak. Tusind tak. Ja, jeg takker. Jeg har sagt tak. Ja, mor. Jeg har sagt tak, mor. Altså, rolig. Roly moly. My little pony. Bang. Bum. Shit. Where are you? Okay. Jeg kan ikke rigtig se, om han tror, vi er noob ham der. Han løber i hvert fald væk. Nå, vil du ikke være venner? Where are you? Bro, kan ikke finde ud af at ramme mig. Se, han er faktisk noob. Wee! Han er en sniper. Det kunne jeg godt lige bruge. Healer lige. Ja. Bam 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 bam. Dun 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 dun. Dun dun dun. Bam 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 bam. Let's take it again. Så. Nu. Går vi lige ud. Er der nogen, der vil dø? Det er der vist deroppe. Ja, tak, mand. Oh my gosh. De har set mig. De er vist ikke helt blinde, dem der. Hvorfor kan jeg ikke ramme den her? Bang! Bum! En død. Hvordan kan de ramme igennem træet lidt? Det er bossen. Det er bus.
De kan vist godt se, at jeg ikke er noober. Shit. Det er de heller ikke. Nå. Men nu vil jeg faktisk sige hej. Hej. Og vi ses i næste video. Det var rigtig fedt at vise jer den her video. Så vi ses. Husk at like og subscribe og det hele. Og sige det til jeres venner. Og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvor jeg skal lande. Så vi ses.